Hej alle sammen. Min surprise pakke fra Tree Scoops er netop kommet ind ad døren. Og den her video kommer selvfølgelig også først op den dag, den bliver offentliggjort. Men jeg havde så lyst til at lege med den inden, så den her video den er lige filmet lidt på forhånd i forhold til, hvad I får at se. Jeg har slet ikke åbnet pakket endnu, jeg har kun lige sådan klippet tapen op. Surprise pakken er her i, og så har jeg også købt et par ekstra ting, og dem skal jeg også nok lige vise til jer. Tada! Nej. Nå, skal vi slutte af med surprise-pakken, og så starte med alt det ekstra, jeg har købt. Der var min lille gave. Et af de her mini-stempler, man får med, hvis du lægger en ordre hos Tree Scoops. Og fra april, tror jeg, så er der et minimumsbeløb på ordret. Men det kan I læse meget mere om inde på butikkens hjemmeside. Men den er så sød. En lille gave. Et stykke papir. Og et par Tree Scoops bolcher. Det siger man da ikke nej tak til. Nu skal jeg se, om jeg kan få dem til at vende rigtigt. Sådan der. De er simpelthen så fine, de her små mini-stempler. Og så er der lige lidt andre små ting. Jeg har købt en ny blyantspidser. Den her er fra Faber-Castell. Simpelthen fordi jeg manglede en, der var god. Og det tænker jeg, at det kan den her nok leve op til. Så har jeg undskyld for larmen. Så har jeg købt to af de helt almindelige blenderpenne til SIG-tusserne. De har SIG Clean Color Real Brush Markers. Ja, og jeg har købt to, når jeg var i gang. Jeg elsker den her blenderpen, og hvis så nødigt løber tør. Så har jeg købt en Liquid Pixie Dust fra Ingon 3. Og jeg har i forvejen noget, der minder om fra Lawnform, den her Liquid Stardust, og jeg tænker, det er cirka samme produkt, men jeg havde ikke prøvet det her før. Det var et, der især for et år eller to siden var meget oppe, sådan i forhold til at være trendy. Så nu så jeg lige, at Tree Scoops havde den, og tænkte, det må jeg lige prøve. Det er sådan et flydende glimmervæske, som man kan bruge til splats og sådan noget på projekter. Super flot. Kan også fungere som vandfarve element. Og så har jeg købt en Dina Wakely Paint, jeg ikke lige havde, i den farve, der hedder Mineral. Og der har jeg i forvejen Gloss Sprayen, der matcher her. Og så tænkte jeg, det var meget sjovt også at have selve malingen. Og så har jeg købt. Det er godt pakket ind, det er dejligt. Sådan der. En af de her Faber-Castell Polychromes blyanter. Jeg har købt den hvide. Både til at lave sådan en highlights effekt. Og selvfølgelig også, hvis jeg bruger Polychromes, så bruger den sammen med. Det er den, der hedder nummer 101 White. Eller White, hvis jeg, det skal være på tysk. Og så er der selvfølgelig surprise-pakken. Der står hokus pokus, Willy Handkat, så landet surprise pakke 10 endelig. Temaet det er magisk forår. Og så står der sådan noget med en masse konkurrencer, og hvornår det må deles, og bla bla bla. Konkurrencerne plejer ved ham. Ja. Hvis jeg har fået surprise pakken, så læs den her sted, for der står altså nogle gode ting på. Nej, det der, det synes jeg ser fint ud. Det tegner godt og forårsagtigt. Se nu der. Jeg tænker måske, at vi slutter af med stempelsættet, bare for at være sådan rigtig møgirriterende. Der er også en fin dej med. Nå, ellers så er der de her papirer.
i forårsfarver. Og jeg kan se, at nogle af papirerne ligner umiddelbart nogen, som Camilla har haft lavet før. Så jeg er lidt i tvivl om, f.eks. den der med hjerterne, om den er ny. Og jeg er også lidt i tvivl om, i forhold til størrelserne på det, om de er skaleret lidt ned i forhold til, hvad hun tidligere har lavet. Men umiddelbart f.eks. det med træstrukturen og det herinde, det ligner noget af hendes tidligere. De er mega fine, de papirer. Og dies og stempler er jo eksklusiv i kittet. Så vidt jeg husker, så kan resten af pynt og papir eventuelt godt findes som køb. Så er der en kortbase og et kuvert til slimkort. Det er jo altid dejligt. Der er de her skønne dots, som jeg straks lige lod mærke til i fine forårsfarver. Sådan en Twisted Citron-agtig farve. Så er der sådan en blågrøn, en lilla, en lyserød, en ferskenfarve og så sådan en lidt varm gul tone. Mega fin. De hedder pastel, og jeg tænker muligvis, at de kommer i shoppen, fordi de har stregkode og eget varenummer og sådan noget. Så det tænker jeg, de gør. Så må det ikke, man kan købe dem i løs stykke på et eller andet tidspunkt. Så er der den her dej, og jeg ved ikke, om man kan se det, men det den gør, det er, at den skærer kun hernede, og så skærer den de her huller ud. Så når du lægger den på et stykke karton, var det her for eksempel, så vil den bare lave den her mønsterkant, men alt det her, det vil stadigvæk sidde fast på den. Så super fin linje, kant dig. Og så er der stempelsættet. Der står taknemmelig for dig, du er magisk, jeg tror der er magi i luften, og popper lige frem for at sige. Og der er heroppe en vase, og så nogle blade og nogle blomster, som man kan lave sin egen blomsterbuket. Jeg tænker, det skal ligne en lille smule tulipaner. Det synes jeg i hvert fald, det gør. Undskyld, til tvivlskubse, det er forkert. Og så hernede, så har vi den her høje hat og et par kaniner til sådan tryllekunstnere. Og det passer rigtig godt med det her. For eksempel, jeg tror, der er magi i luften. Og så sidder man og får lyst til at synge. Og så er der en tryllestav, et hjerte og sådan et par sparkles. Så det var simpelthen surprise pakken. Den er mega fin. Jeg glæder mig til at farvelægge den. Jeg tænker, de der blomster er sådan helt sarte pastelfarver, der passer med nede af det her papir og de der dots. Det tror jeg kunne være mega flot. Og så er jeg sikker på, at Camillas skønne designteam, de nok skal komme op med en hulens masse eksempler, der gør, at vi slet ikke kan lade være med og lure med og blive inspireret. Sådan der. Der er en der. Dots. Så var der det her slim card. Og sidst men ikke mindst, stempelsættet. Så det var forårs surprise pakken fra 3 Scoops her i 2021. Læg også mærke til, at der står et hashtag på de der papirer. Så sidder du med surprise pakken, så brug det der hashtag, for jeg ved, at teamet vil rigtig gerne se, hvad I får lavet med jeres ting. Så tusind tak, fordi I så med. Husk, I må altid gå både gerne like, dele, abonnere og kommentere herinde. Og ellers så have en rigtig dejlig dag, til vi ses igen. Hej hej!